fyldte virkelig meget mentalt, fordi at jeg ikke sådan havde følelsen af at have det godt i min krop. Sådan, jeg følte, at jeg kunne slappe af i min krop. Jeg følte, at jeg hvilede i min krop. Jeg tog mig selv i også at sådan, tage sådan store skjorter på. Sådan, ikke have sådan stramt tøj, fordi jeg var sådan, det var ubehageligt. Sådan, jeg havde det ubehageligt i min mave. Sådan, jeg havde ikke lyst til sådan... Altså, jeg havde lyst til sådan, også at sådan, pakke mig lidt væk på en eller anden måde. Og var meget frustreret over, sådan, hvad det var. Jeg vidste overhovedet ikke, hvad der var galt, og jeg følte, at jeg sådan, spiste sundt og gjorde alle de rigtige ting. Så jeg føler faktisk, at jeg sådan blev usikker på mig selv. Ja. Og jeg havde svært ved at forstå det, fordi jeg følte, at jeg spiste sundt og spiste godt. Så jeg var sådan, hvad er det, jeg gør forkert, som jeg indtager? Ja, jamen der kan jeg huske, at jeg var ude at rejse. Jeg var i Mexico, og så havde jeg lige taget bad. Og jeg havde sådan ikke spist frokost, så sidst jeg havde spist var morgenmad. Og jeg var, da jeg kom ud af badet, så oppustet og så bloated med mave. Og jeg begyndte bare at græde. Fordi jeg var sådan her, hvad skal jeg gøre? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke sådan, ja, virkelig den der sådan frustration, følelse af at være alene. Føle, at sådan, der ikke er noget hjælp, og at man har prøvet alle mulige ting. Og sådan, de her mangoer, jeg lige har købt, sådan, gav det til nogle andre, for jeg var sådan, jeg skal ikke have sukker nu. Altså du ved sådan, så den der sådan, frustration over at være sådan, jeg ved ikke, hvad der er galt. Ja, så jeg sad bare og græd og var sådan her, hvad skal jeg gøre? Det startede det her med min mave, efter jeg kom hjem fra en rejse, hvor jeg også var virkelig stresset om mit liv, hvor jeg skulle arbejde, hvor jeg skulle bo. Jeg havde ikke et sted at bo. Jeg var sådan, hvad skal der ske? Så sådan den der frustration, irritation, mange tanker, sådan, tror jeg helt klart også er med til at skabe noget. Altså der er jo mange ting, der også er connected til vores mave. Sådan følelser, der sidder i maven, og ja, meget bedre. Virkelig godt i min krop. Føler, altså jeg har jo ikke de der maveproblemer længere, som jeg havde. Så jeg har jo en anden sådan lethed i min krop. Og sådan ro, og sådan har det godt i min krop. Har det godt i min mave. Hviler mere i mig selv. Jeg tror, det har været alle mulige ting. Jeg tror virkelig, det har været sådan at få det godt. Få det godt indeni, og sådan indefra ud. Spise godt. Lyt efter, mærk efter, hvornår er man mæt. Hvornår har man lyst til mad. Jeg har også begyndt at spise anderledes. Spiser meget mere sådan fedt nu. Altså sådan smør og sød mælk og alle mulige gode ting. Så jeg sørger mere for nu at få sådan protein og spise fedt og spise mere efter stabil blodsukker og spise mine hormoner, end jeg gjorde førhen. Jeg føler helt klart, at det har noget, altså meget med en sådan mentale sundhed at gøre. Det der med sådan at vælge sig selv til, have ro i sit nervesystem. Gode relationer, sådan, ja, leve det liv, man gerne vil leve. Sådan have et arbejde, man synes, der er dejligt. Altså sådan, det er jo alle mulige ting, der spiller ind.